Hvordan føles det at være en del af Forårsrevyen igen til næste år? Og det er fantastisk at få lov til at stå på scenen sammen med det super dejlige hold, vi har. Hvad er din favoritdel ved at være en del af Billeddagen og ved at være med til Billeddagen? Jamen det er jo egentlig der, hvor hele revysæsonen den ligesom starter, og hvor vi mødes igen, og vi står der og tager billeder og står og laver nogle små post-its og sådan lidt. Og det er bare så fedt, at vi griner, og vi har det bare så pisse fedt. Altså, det er jo egentlig bare det hele, synes jeg, der er det fede. Hvad er det mest spændende for Billeddagen for jer som skuespillere? Om vi kan få hårdt til at sidde ordentligt. Det er vel også det der med, at vi ligesom første skoledag. Ja. Det er lidt ligesom første skoledag. Det er det. Men det er der, vi ligesom rigtig går i gang. Ja. Og vi mødes, og vi har sminke på, og ja. Også det der med, at nu starter en ny sæson. Ja. Og så går vi på sommerferie, og er færdige. Ja. Og så mødes vi igen til oktober, og så er det ligesom sådan, ja, nu skal vi i gang, ikke? Ja. Hvad er din favoritdel ved at være en del af Billeddagen og være en hel dag med de her billeder? Det er bare at genses, og vi får lov til at grine sammen, og ja, det er sådan ligesom der, det hele det går i gang. Hvordan er det ligesom at arbejde sammen i revyen, når det ligesom er familie med mor og søn? Altså, jeg synes bare, det er vildt fedt, fordi Jonas han er jo hjemmefra, og det er en helt ny måde, og en helt anden måde at være sammen med sine voksne børn på, og have det der sammen. Det... Ja, vi oplever ligesom hinanden på en anden måde, end vi egentlig er vant til, og så har vi muligheden for at bruge tid sammen. Ja, og det synes jeg bare er kanon fedt. Altså, ja. Hvordan føles det så at komme til at instruere Forårsrevyen igen til næste år? Jamen jeg glæder mig helt vildt. Det er en følelse af gåpåmod og spænding. Vi ved jo ikke endnu sådan helt, hvad revyen den kommer til at indeholde. Det kan blive en dreng, og det kan blive en pige, og det kan blive alt derimellem i de her tider. Ikke? Der er jo ikke noget, der er kønsbestemt længere. Så vi får se, hvad slags revy det bliver. Uanset hvad, så bliver det en god revy, og vi har et rigtig godt hold, og vi har et rigtig godt sammenhold. Og på den måde så får vi skabt en rigtig god revy igen. Det er jeg slet ikke et øjeblik i tvivl om. Mit arbejde er faktisk slet ikke så svært, som man skulle tro det er, fordi jeg har så dygtige folk at hunde rundt med, og de gør det, jeg siger. Så jeg glæder mig bare til at komme i gang. Det bliver en fest.